det temmelig meget efter ferien. Mine damer og de to herrer, velkommen til Haderslev Rådhus. Det er, I skulle have været i festsalen. Den er jo stadigvæk. Der er sket et eller andet med en nøgle, det er sket. Hvor ligger den nøgle her? For 10 år siden havde jeg fornøjelsen af at blive velkommen til Hatteklubben, da de var her. Må jeg lige få en håndsoprækken, hvem var med for 10 år siden? Hold fast, hvor I ser godt ud. Det var jeg nemlig også. Da Yvonne, hun kom, Yvonne var lidt nervøs, om det her kunne lade sig gøre. Og selvfølgelig kan det lade sig gøre. Vi modtager altid festklædte gæster i Haderslev. Og vi elsker endnu mere. De blev en dag længere. Om man... Han er nok også den, der har det værd. Vi har det ikke. I mødekom her, vi har mødt, og for den hjælp og støtte, Haderslev Kommune har ydet. Thank you.